TV2 og Tele Danmark Mobil præsenterer Tour de France. km på denne 16. etape op til Lourdes-Hautecamp med bjerneris i gult, sabel i grønt og vi regner i den prikkede bjergtrøje. Det er fakta for dagens etape her i Tour de France. Vi skal lige med det samme sætte på plads. Tre ryttere er i udbrud, og de tre ryttere er Richard, Piccoli og Roux, Laurent Roux, som vi ser i midten i den gule ryg. De har i øjeblikket et forspring, hvor der er 85 km tilbage, 4 minutter og 15 sekunder. De har en overgang haft 7 minutter og 10 sekunder, men der kører sig altså langsomt ben på dem. Men når vi har set stigningen her til sidst, så kan man så sandelig godt forstå, at der er ryttere, der prøver at komme væk. Det er en stigning, der virkelig er kraftig. Den har godt nok kun en gennemsnit, kun siger en gennemsnitsprocent på 8, men sine steder er den helt op på 11 og 12% i små ryg, og det giver altså muligheder for afsæt for ryttere, hvor vi vil savne, vi sagde jo navnet hele tiden, Pantani, da vi kørte heroppe af. Der er 100.000 af mennesker, nogle taler om 200.000, vil være på bjerget i dag. I hvert fald er der mange af dem, vi kan jo umuligt tælle dem, men det er en festival uden lige, og der er farver, der er flag, ja, der er alt, hvad der hører til, så der er lagt op til et virkelig drama. Kulissen er i hvert fald i orden. Det kan næsten kun blive en eksplosiv finale. Så stejl, som det går op her, og vi ved fra tidligere, den ene gang, det har kørt her før, at Hautecamp er simpelthen en forhindring, som man kun kan attackere med, hvis man altså har de bedste ben. Det vil gå i stykker. Gruppen med favoritter vil teste hinanden voldsomt, og det er her, altså nogen kan gå ned, man kan forvente både sammenbrud, og man kan også forvente gennembrud selvfølgelig, ja, måske nogle helt uventede, men det bliver dramatisk, ingen tvivl om det. Det vi kan håbe på, eller det vi har talt om, det er jo simpelthen, at Jan Ullrich og Bøls, som har vist sig stærkt kørende i bjergene, kan blive siddende længe ved Ries, og så slippe ham løs, og så en Indurain vil være alene, og de måske kan sætte et tog i gang, måske vil Virenk være der, Luc Leblanc være der, men at så, det er i hvert fald vores forudsigelse, lad os se, om det går i opfyldelse, at Bazin vil ryge i dag, en Rumminger vil ryge i dag, og en Olavner vil komme i vanskeligheder. Ja, det er som om Indurain, han træder nok rigtigt ind på scenen igen her i løbet, efter den helt uvante situation for ham at være distanceret, at virkelig være, pludselig skulle være, at være bagefter, så alvorligt bagefter, som han jo er i forhold til Ries. Her træder han ind på scenen, ingen tvivl om det, og der er også begyndt en nervekrig i aviserne fra Banesto-lejren mod Ries, og det begynder at sige, at han skal ikke tro, at han er den bedste i feltet. Han er godt nok den bedst placeret, men løbet var jo altså 3 uger. Men i dag får vi svaret, tror jeg. Det gør vi. Der er ingen tvivl om, det bliver sandhedens sprog i dag. Også fordi, at afslutningen i dag, det er et bjerg. Det er simpelthen en væg, de skal op af. I morgen, der er der 3 af dem, men til gengæld er der 100 km flad kørsel hjem efter de 3 bjerge. Ja, men i morgen, det bliver så til gengæld stedet, hvor der kan iscenesættes nogle store offensiver, og måske et eller andet udbrud tidligt iscenesat med de folk, som har bedst ben efter strabassen i dag, at de kan få iscenesat noget stort, som kan tage mange minutter. 126 km er tilbagelagt, og med den tid, vi har på de tre ryttere her, der betyder det, at de vil være i mål omkring klokken 16:15, altså 16:45. Skal vi lige resumere stillingen op? De danske ryttere, Ries fører, dejligt at kunne sige det, endnu en dag, 7. dag i træk. Hamburger er nummer 12, han er 6:38 efter. Skibby nummer 25, han er 22:58 efter.
Rolf Sørensen nummer 32. Han er 36-47 efter. Og så skal vi blade i gang på side 2. Og der finder vi Brian Holm. Han er nummer 103. Han er 1 time, 24 minutter, 41 minutter efter. Men altså en mand, der har kørt måske sit bedste Tour de France, det mest disciplinerede og en stor hjælper for Bjarne Riis. Der er 135 ryttere tilbage i feltet. Mads Dupuy fra Frankrig er den sidste. Han er 2 timer, 34 minutter og 47 sekunder efter. Og stillingen i toppen. Olano 56 sekunder efter Riis. Bassin 1.08. Rumminger 1.21. Så Ulrik 2.06. Hjælperen for Riis. Lüttenberger nummer 6, 2.38. Virenk nummer 7, 3.16. Nummer 8 er Indurain, 4.38. Dufault nummer 9, 5.03. Escartin nummer 10, 5.17. Ugromov nummer 11, 5.55. Og så er altså Bo Hamburger 6.38 efter. Og det er dem, det handler om, i hvert fald specielt de seks første. Helt klart. Undtagelse af Ulrik. Ja, og hvem kan angribe i dag? Det er ligesom om, at det, man forventer lidt, at LeBlanc gør det, men han er jo heldigvis altså tilstrækkeligt distanceret til, at han ikke umiddelbart er den store trussel for Riis. Men til gengæld kan han, hvis han begynder at rive det op, åben, ja, så kan det selvfølgelig rive, han kan rive andre med, og det kan måske betyde det første brud på førergruppen, når vi ser den sorteret ned til de stærkeste. Det er Polti, det er Carrera, det er Festina, der det sidste stykke tid har siddet forrest i feltet og trukket på udbryderne. Og siden, der vil vi jo se Banesto komme frem måske, og Riis komme frem. Men må ikke de vil gamle, der bliver meget taktisk spil, vel netop de to holder selvfølgelig også Mapai, inden der køres ind på stigningen. Der bliver sat et meget højt tempo, ingen tvivl om det. Ja, det bliver næsten ligesom, når man kører ind til en spurt. Altså, de hold netop Telekom og Banesto, Mapai måske også, som du siger, vil lave et næsten sprinteragtigt tempo for at køre deres folk i stilling lige før, hen til foden af bjerget. Snart det går op, altså inden det går op, så vi er i stilling der. Og her Laurent Roux. Han er først nu, men udtrykket fortæller alt om, at han sandsynligvis er sidst om lidt. Indurain pakker ind i Jimenez forrest. De hvide trøjer. Det er Fondrias, der sidder Foros Lotto. Også en rytter, der har været en skygge i løbet. Hernede Ugromov sidder ved siden med Brochard. Kører Jan Ulrik frem. Jimenez for Banesto. Og Rus sidste tid. I dobbelt forstand, kan man sige. Men Fondrias, Musso, Capuzzi, som trækker hen til foden af et bjerg. Usædvanligt. Usædvanligt, virkelig. Det er virkelig spænding. Det er stor kapacitet, der er sat ind på at sikre, at det her bliver holdt sammen, og at tempoet bliver holdt så hårdt, at det bringer de rigtige folk frem og lægger et pres på dem, som man ønsker at lægge pres på. Det er helt tydeligt, at Mapai har haft den opskrift. Og så går det opad for Laurent Roux.
kommer Capucci igen ud til venstre, trækkende på Lüttenberger. Og situationen kan næsten kun beskrives med et ord, åndeløs. Det er simpelthen ren højspænding. Gris sidder lidt længere tilbage. Motorola frem. Lüttenberger i anden position. Og lige efter Banesto med Miguel Indurain. Apolti, Lykke Blanchol. Olano. Lidt længere tilbage. Og så har de startet opkørslen. I 13,5 km med en gennemsnitlig stigning på 8%, men altså sine steder helt op til 12%. Miguel Indurain fremme ved Lüttenberger. Lykke Blanc lige bagved. Virenk inder. Olano lige bag Virenk. Sian Ulrik, Anes, midt i med hvid hat. Sylle er der. Og nu er det Fernando Sines tur for Mapai, spanske mester. Men Festina vil regne med. Og hernede Ries. Og Ries uden Gøls eller Ulrik foran sig alene. Ja, det er LeBlanc, han har lagt sig efter. Det er interessant hjul at holde sig til i dag. Han sagde det til i går. LeBlanc er en af jokerne i det her spil. Eller bliver en af jokerne i det her spil. Gines trækker. Kører Sylle frem. På højre side. Rejser sig i cyklen. Og Sylle angriber. Sylle angriber. Første angreb på Oldakamp. Alex Sylle. I klassementet er han nummer 17. 11.45 efter. Og på altså at gå på gruppen. Og lave et stort angreb. Har været meget diskret i sin kørsel indtil nu i løbet, og altså sat hele 11 minutter og 45 sekunder. Og han kommer væk, men det er noget af et tok at gå i gang med. Han har noget at skulle have oprettet, kan man sige. Han har ingen chancer for at komme frem i løbet sidste års nummer 2, men han skal lave noget, som siger, at det er Alex Sylles arbejde. Her passerer han Laurent Roux. Laurent Roux, der har været ude så længe, en overgang var 7-10 foran sammen med Richard Piccoli. Hentet, sat, kogt og næsten lagt væk. Men Sylle væk, han har ikke så stort et hul. Jan Ulrik har sat sig frem og trækker hårdt. Og Roux står fuldstændig stille. Og til ingen nytte, som vi har sagt før for på Hamburg. Ingen nytte op overhovedet. Men godt at se, at Jan Ulrik er kommet frem. Og træk, jo længere han kan sidde der, jo længere Bøls kan være med, jo bedre for Ries. Ulrik, Gines, inderst Indurain. Og til venstre, Virenk. Det var også om Ries gjorde sig synlig for Ulrik, som kiggede tilbage. Meget fin detalje. Men prøv at se igen. Nu sidder Indurain nøjagtigt, som Ries ønsker det. Han sidder alene.
har ingen af sine folk fremme. Ries sidder lige på hjul ved LeBlanc, inderst lige i kanten af billedet. Og de har besluttet sig for at lade Sylle køre. Kommer Brochard frem. Følges Ulrik side om side, nu er det Ulrik igen. 9 sekunder til Sylle kun. Brochard laver så arbejde med at køre Sylle ind. Brochard har lavet en kæmpe indsats den sidste uge i det her Tour de France. Den seneste uge. Men se Bøs Ulrik, fremragende kørende. Med helt i front, lige efter vi rank. Bøs frem. Også Eskartin med de grønne yder, sidder inderst. Og Ries anes hele tiden midt i gruppen, den høje pande. Og her er Sylle, som har set sig hentet om lidt. De kommer lige efter ham. Og det er to med fart på. Men Dorein forrest, som Ries vil have det. En Dorein, Virenk, Ulrik, bagved Eskartin, Ries. Så det er slut for Sylle denne gang. Spørgsmålet er, om han hænger på. Hvor mange kræfter han har brugt. Hvordan han har disponeret. Simpelthen et desperat forsøg for at genoprette sit ry i løbet. Han bliver stående. Sylle bliver stående. 10 kilometer igen. Hårdt tempo. Af Indurain. Exit Sylle. Det må være en konstatering af det her billede. Han forsøgte og gik ned. En drejen ved Rank LeBlanc. Ulrik på højre siden. Bøls. Hård udskilning foretages i øjeblikket. Og så er Rumminger i vanskeligheder. Rumminger hænger. Så det ene svar efter det andet får vi nu. Det gør vi. Vi kan sige det samme over her. Sikkert med Rumminger exit. Det er sikkert definitivt. Man har vist svaghedstegn også i alperne. Men prøv at se, hvordan Indurain kigger på Ulrik. Han vil have ham til at arbejde nu. Vi ikke trække helt. Rumminger kæmper for at komme op. Ugrumov sidder lige foran. Ulrik hamrer igennem, Ries sidder godt, lunt, ved siden af Luc Leblanc med Lüttenberger lige efter, og Ugrumov. Ulrik kigger, han ser Ries, fortsætter. Indurain slår lidt ud, det kan give, så kører Ulrik igen. Ulrik angriber. Det, der kunne have givet Rumminger muligheden for at komme tilbage, nej, det er ikke Ulrik, det er Brochard, tror jeg. Du får. Ja, den har været brugt før, at vi rank. Brug de få som spydspids, virkelig til at bruge det. Men brug til Ries, han er der lige med det samme. På hjul af Ulrik. Overblik. Og også Indurain, men en garanteret en eksplosion, der har bragt Rumminger yderligere vanskeligheder. Så det er svært at se Rumminger komme tilbage her, og også i det hele taget i løbet. Det er
hvis han går ned her i dag, og det gjorde han jo til kamp 94 også, så var det faktisk definitivt. Vi kan godt slette ham af listen, kandidater. Til gengæld kan vi sætte en streg under Olano. Han sidder her lige der med de regnbuefarvede ringe på ryggen. Og Bassina er der også. Og Junker, så sandelig. Det er en overraskende tilstedeværelse. Ugrumov med det tynde hår, 111, er Luc Leblanc. Lüttenberger, 133. Bassin, der tror på sig selv og enkeltstarten. Men ryst træet lidt mere, så kan vi se, hvem der drætter fra næste gang. Der er garanteret flere modne frugter. Overmodne. 8 kilometer op. Ulrik trækker. Ries på hjul. Og efter ham, Indurain. Og du har ham fuldstændig, som man gerne vil have ham. Med sin egen stærke mand, unge Ulrik, foran. Til at give alt, hvad han har i sig, inden Ries går ud i den afgørende duel med Indurain og de øvrige favoritter. Hvem der må hænge på. Et dræbende, vanvittigt tempo op over der kamp. En festival i fart og fascination. Ries slår ud og kigger. Mere for at tage bestik af gruppen. Bare rolig, bare rolig. Jeg tror, det er Luc Leblanc, han skal have under opsigt der. Det var tydeligt. Og det er frækgjort. Ja, det er jo et indtryk af en fuldstændig overblik over situationen, at man er så glidt ned i denne her situation. Virkelig nonchalant. Har formentlig bare sagt til Ulrik, fortsæt dit arbejde. Jeg skal lige ned til, hvem der sidder der ellers. Måske vil han lave hul til Bassin for eksempel. Det vil være en god idé. Og Olano. To farlige folk. På enkeltstart. Men altså 8 kilometer endnu. Og Ulrik giver Ries alt hvad han har. Ja, det er. Det er næsten, det må næsten være det med Luc Leblanc, han satte sig på. Men omvendt, hvis Luc Leblanc laver sin eksplosion, så er det nok ikke den, han skal gå med i. Den kan knække ham, det kan være for farligt, ligesom med Fantani. Jeg kører han frem igen, så er det let som ingenting, det er da utroligt. Og han kører selv, Ries angriber. Ries angriber den gule trøje angreb. Direkte mod Indurain, der sætter efter ham. Er det en prøve? Ja, det var det. Han leger med dem. Han har været nede og kigge på, hvordan de har det. Og de to... Klipperhul, der er hul med det samme. Ja, det er tydeligt, at Bassin og Olano sidder i den tunge ende. Og måske får svært ved at svare igen på de accelerationer. Endnu en acceleration. Leblanc går med. Ries træder igennem. Indurain på hjul. Defoe følger med. Virenque følger med. Leblanc følger med. Og så er der et lille hul. Olano får lukket. Der kæmpes allersidst til at Bassin. Ries kigger ned. Hvad er resultatet? Han fortsætter. Så er der et større hul ned til Bassin. Det ser Ries. Hvilket overblik, altså det er simpelthen fantastisk at se ham, den måde han træder på roligt og kraftfuldt, og så kigger sig tilbage og ser, hvilket resultat det umiddelbart har givet. Her er resultatet. Bassinen i vanskeligheder. Ej, det er fantastisk at få smidt ham af. En vigtig begivenhed, lad os så se, hvad Indurain har. Hvem ved noget? Virenque? Defoe? Ærgerligt, det kan give Bassin muligheden for at komme tilbage. Ja, men det er kigget ud. Det er kigget ud nu af Ries. Ja. Så kører han igen. Ries igen. Ries alene igen. Han giver det alt.
Friis. Vi rankfølger efter ham. Så kommer Luc Leblanc med en acceleration. Det kan give et hul ned til Miguel Indurain. Utroligt godt kørt. Først kører med det tempo. Så sæt farten ned. Lege lidt med dem. Lad som om han er ved at være færdig. Og så ryk igen. En række vanskeligheder. Polano i vanskeligheder. Han smider dem simpelthen ned som pære fra træ i efteråret. Olano, de to store spanier, Indurain, sidder med Lüttenberger. Og her, Riis, Leblanc, Virenque, Dufaux. Nu kører Riis, og det kører for Riis. En formidabel præstation, en understregning af en stor, stor gul trøje. De kan jo ikke engang sidde på hjul hos ham. Leblanc har vanskeligt. Kan ikke følge med nu i øjeblikket. Blændende kører. Han kører så simpelthen op blandt de allerstørste Riis. Det her, det er en præstation, der vil blive præget ind i cykelhistorien. I den danske med de allerstørste bogstaver. Det svar på tiltale fra de sidste dages prikkerier fra Banesto-lejren, som har stillet spørgsmålstegn ved ham, han nu også var den bedste. Det er ovenikøbet sagt. Han ligger først, men er ikke bedst. Hvad viser han her? Danmark. Fjern de grønne streger. Det grønne kryds. Riis alene på vej op. Oudakam. Her den store jæger, Miguel Indurain, verdensmesteren Olano. Ulrik sidder hos dem, hvis, og Lüttenberger var det også. Men Riis alene. Virenque, Leblanc. Dufaux. Og så er det Piopoli. Så rykker og accelererer Leblanc. Leblanc prøver at komme fri. Du får med ham. Vi regner i større gear. Men accelerationen lykkes ikke. Helt fremme. Bjarne Riis. Igen Leblanc i acceleration. Han vil ikke give sig. Vi regner står stille. Biopoli, overraskende, kommer op. Og også Dufaux, og her er Virenque. Ja, men det er et klart tegn på det, du sagde før, at Luc Leblanc, han har det eksplosive antrit, men han kan ikke fastholde det. Han bliver sat til at simpelthen. Biopoli kører, Virenque, Dufaux side om side, og Leblanc i vanskeligheder. Men helt fremme, der hvor den hører hjemme, sidder den gule trøje, og den sidder på Bjarne Riis. Indurain i tredje gruppe. Hvor Jan Ulrik flot sidder med solbriller i håret. Leblanc igen kontakt med Dufaux, Virenque. Hårdt trækkende. Miguel Indurain. Det må være en ret hård en for Indurain at sluge. Just som han har sat sig forrest. 45 sekunder har Riis til Indurain-gruppen. Kongeskifte. Her er han, den nye majestæt. Riis i bjergene. Riis rivende, flående sig selv frem over asfalten. Op mod mål her i Otakam. 5 kilometer. Det er som fantasi. Tænker man tilbage, tænker vi tilbage bare da vi startede med at lave Tour de France. Tilbage til 90,
Vi ville ryste på hovedet, hvis nogen sagde, en dansker blandt de 15 første i klassemange. Ja, det ville vi. Det er helt fantastisk at se en dansker også udfolde sig på en så ren bjergetappe som den her. Den kan ikke være mere ren. Fuldstændig flat frem til en bræt opstigning. Frygtet er de allerbedste. Og der sætter han den gule trøje endnu tykkere streg under, at han har fortjent at have den. Det er simpelthen meget, meget stort. Laurent Fignon sidder herhen til højre, bukker sit hoved. Næsten ydmygt fortæller han om Ries. Vi så ham med tårer i øjnene, give ham knus, da han fik trøjen. Nu viser han fylder den ud. Nøjagtigt så flot, som Fignon gjorde. Ja, det er nemlig det. Det minder en del om Fignon i sin tid. Uden at skulle drage dumme sammenligninger, så er det netop den måde også Fignon med den gule trøje på angreb. Det er jo så sjældent, man har set det. Man har slet ikke set det hos Indurain i de år. Indurain har haft en gule trøje. Han var aldrig i angreb. Han forsvarede den blot. Det er meget stort at se den gule trøje i angreb. Det må man sige. Virenk, du får kæmpende for at komme op. Her Olano, Lüttenberger, Eskartin og Indurain væk. Indurain ryger af. Miguel Indurain, der skulle køre sit triumftog ind i Pamplona i morgen, hænger her på Otakam og må se sin trone, sin titel forsvinde herop, hvor Bjarne Riis har nøjagtigt 5 kilometer til mål. Han sagde forleden Riis, lad os nu se, om jeg overhovedet får brug for at have, eller tale om sekunder, når vi taler om enkeltstarten, den næst sidste dag. Ja, han er jo simpelthen i færd med at sikre sig en kæmpe margin. Vi så Bassini i vanskeligheder næsten fra starten af stigningen. Rumminger faldt fra som den allerførste, og Olano i vanskeligheder. Og du kommer to store folk i nærheden af hinanden. Det må være mærkeligt for Rumminger at se Miguel Indurain alene her. Ja, det er historisk, det her. Det er et fuldstændigt skifte. Hvad tænker Indurain ikke? Han går helt ned. Det er virkelig slut. Der er ikke mere kraft i den suppe. Rumminger, der selv er i krise. Men det giver ham et eller andet. Prøver han at komme tilbage. Kommer lidt op i accelerationen. Lidt op i tempo, Indurain. Men hvis der er nogen, der har været i tvivl om, hvem der er mesteren i det her løb, hvem der er feltherren, så får de så sandelig svar på det i dag. Her er han, Bjarne Riis. Forfølgerne, Virenk, Leblanc, Dufaux, Pirupoli. Prøver at holde et malende tempo i håb om Riis går ned. Det gør han ikke. Indurain prøver at kæmpe sig tilbage. Og Riis, det kører bare for ham. 28 sekunder har han, altså et halvt minut til Virenk, Leblanc. Det er ikke meget på stigning som den her, men han er kørende. Og måden han gjorde det på, kig dem ud, næsten nonchalant lod sig falde tilbage for at se, hvordan de havde det. Angreb så, lod sig falde tilbage igen, angreb en gang til og kørte sig væk. Det var simpelthen demonstrativt. Det var det, det var overblik. Det hele var udtrykt i de få sekunder, hvor vi så, han gjorde netop det, kiggede de andre ud. 4 kilometer. Tog bestik af situationen, og han fik med det samme det umiddelbare resultat, at han først og fremmest ramte Bassin og Olano. Og så resten, det er jo simpelthen bare overskud og luksus, at han også sætter bjergryttere som Leblanc og Virenk på plads. Og her har de 4 kilometer. Og han kæmper.
hvad han kan. Dannebrog, Holm, Hamburg og Ries. Alle har de gjort det så fascinerende for danskerne. Vi husker, da Ries i sin tid fik bjergtrøjen som den eneste dansker indtil nu. Det blev der nærmest lavet jokes ud af. Skibys med, hvad der pokker, eller hvad er det, hvad er det dog, der sker? Har Riesen fået mæslinger? Nu sætter han den. Nu sætter han den efter sig. Han sidder i den gule trøje. LeBlanc sig angriber forbi Dannebrog. Han annoncerer, at han vil prøve at vinde endnu en etappesejr. Hans eneste mulighed er faktisk i dag. Virenque kan blive farlig i morgen. Ja, der er hjælpes. Der prøves at give moral til chaufføringer. Du får, der har været en god hjælper. Sammen med Brochard fra Virenque. Luc LeBlanc. Verdensmesteren fra 94, men her den førende rytter i Tour de France inden for de sidste 3 kilometer. Ja, der var en guitar, den spiller godt. Den er stemt fuldstændig korrekt til i dag. Og til Champs-Élysées. Ja, vi ser, hvordan han igen har afstemt sin rytme fuldstændig. Vi så den mærkværdigt ubesværede måde, han kørte væk fra de andre på, efter at han havde mønstret tropperne, om man så må sige, havde kigget dem ud. Rumming er ved at komme op. Flot at fejde sig tilbage af den lille kraftfulde mand med det store rundetrøje. Og bag ham altså Miguel Indurain. Han kommer op til Lüttenberger, Ugrumov, Brochard, men her er de direkte forfølgere til Ries. Virenque, Dufaux, hans holdkammerat, og så Luc LeBlanc i det gule og Pioppoli. Det er hårdt at tage op mod Ries. Og Virenque LeBlanc, der blev slået af Sørensen, må nu se endnu en gang se en dansker foran sig. Selvfølgelig er der et spørgsmål om Luc LeBlanc sidder og opsparer en reserve til en af de accelerationer, som han har i sig. Men om det rækker til at indhente Ries, det er så et helt andet spørgsmål. Ries på vej ind på de sidste 2 kilometer. Her er den næste gruppe. Og her er Ries. Der er ikke så meget at sige til ham. Det er så fantastisk. Det er forrygende. Men vi ved, hvad det betyder samtidig at få de oplysninger. Vi ved det fra Sestriere-etappen, hvor han fik den vigtige oplysning om, at han havde 45 sekunder, og så satte sig ekstra op lige til det sidste stykke. Man tænkte at kunne briljere på 2 etapper, der er så forskellige. Sestriere i kulde, efter det frygtelige snevejr over Galibier og Isarang. Der blev det nærmest sagt, at det var en af årsagerne til, at Miguel Indurain gik ned. Lige præcis, det tænkte jeg også på for et øjeblik siden. I dag er der ingen rigtig forklaring, hverken på. Altså, der er i hvert fald ikke noget, man kan sige, at det er, at vejret favoriserer den ene af dem. Ries har udfoldet sig i 2 helt forskellige slags klima, faktisk. Og man husker tilbage på de 1,25, han havde, hvor gode fort kørte frem til ham, dæmpede ham og sagde, tag det nu roligt på den første alpeetappe, den første dag i bjergene overhovedet. 2 kilometer fra Ries.
Og Riis sagde, okay, det var måske også for mig. Jeg var måske for optimistisk, jeg tror nok, det var tosset. Men her viser han jo, at ingenting er tosset for ham. Han er tosset på en meget fornuftig måde, egentlig. Ja, det er han. På en fantastisk, på en dejlig måde. Op mod Dannebrog. Flere flag. Og baskerne. De tusinder af baskere, der er kommet her til i dag. Hvad må ikke de tænker? De ser nu en dansk-fransk duel. Virenque, Leblanc, Dufault, Piepoli. Så de inde på de sidste 2 kilometer. Riis har mere end et halvt minut nu. Og han øger. Sidste tid, 55 sekunder på Riis. Holdbarhed. Du får. Vi regner for tiden. Og de kører også for tiden i det samlede klassement. For ikke at tabe for meget til Riis. Der er en dag i morgen, som vi regner sikkert at kigge sig ud. Det er der ingen tvivl om. Han har jo de der store togter i sig. Men han er så tæt. Han har ikke agtudkørt i stillingen, som han får lov. Rumminger er altså tilbage, og Rumminger har sprængt den gruppe. Og sidder nu med Olano. Men Ulrik sidder der også. Fantastisk gennembrud for ham. Ugumov og Bouchard. Eskertina er der også. Men i morgen bliver det nok lettere for Riis at styre. Bruge sit hold. For at holde øje med hele tiden med Christina, som der også har vist sig meget, meget stærkt. Ja, det er det. Det er det andet stærke hold i meget overraskende i år. Det hele er jo en overraskelse og en hel omvæltning. Et skifte, et historisk skifte. Her hvor Riis er på vej ind på den sidste kilometer. Han suser op mod Oderkamp. Ja, vi kipper med flaget. Riis træder for os. Indidrætsmand i den største udfoldelse. I den største præstation. De kan vel næppe nævnes større. Han holder det store gear. Olano Bassin sidder langt tilbage. Rumminger kæmper. Først her kommer de næste. Og det betyder, at vi rank, der er 3.16 efter, hvis det en del tid, mindst et minut til, yderligere til Riis. Riis kan vinde løbet nu. 1 minut har Riis, lige præcis. Og han har ikke mange 100 meter ind til mål. Han gør det, som jeg kun har været i fantasiens verden for en dansker. Det er simpelthen jublende, fascinerende, stort. Det er da fra en hvilken som helst vinkel, fra cykelsportens egen vinkel. Det er simpelthen en meget, meget stor Tour de France-vinder, som også alle her omkring på tribunen jo bliver ved med at gentage. Vi har en ny stor rytter, som Jean-Marie Leblanc sagde til os. Han trådte sig ind på bjerget i 1993. Fik en 5. plads der. Stor etapesejr i Albi i 94. I 95 blev han nummer 3. Nu er han på vej mod de største tinder. Her, op med trøjen. Op med armene, Bjarne Riis.
Han kan vinke. Han har tid til at vinke ud til danskere i svinget. Munden, sammenbidt, et koncentreret stykke arbejde, en timing i absolut verdensklasse. En idrætspræstation, der får alle til at stå op, alle til at klappe. Selv baskerne overgiver sig, vi gør også kys til Bjarne, kys til Danmark. Det her, det er noget, der vil noget. Så skal vi se tiden ned til det næste. De blev sat, de blev smadret alle. Alle. Du får arbejder hårdt, så vi rank. For at tage tid, minimere hullet ned til ris. Eller op til ris. Det hele er op til ris. Det halve minut. Ja, han har virkelig fået taget pynten også af Luc Leblanc fuldstændig. Af dem alle sammen. Simpelthen med det kvælende angreb, han lavede på dem. 40 sekunder, han er nu mere end 4 minutter efter ris. Selvfølgelig også jubel, en fransk mand i mål. Og omkring 4 minutter, eller mere end 4 minutter, er han efter den samlede stilling her, hvor Ugo Mok trækker det næste ind. Med Jan Ulrik og Tony Rominger. Oh, happy days. Hvad sker der dog ikke? Så rykker Rominger for at minimere hans nederlag. Men Ulrik hænger godt på. Men hvilken præstation af Bjarne Riis. Fabelagtigt. Unikt. Rominger ind. 1.33 efter. Eskatin med verdensmesteren Olano. Dengang er det ikke Julie, der er flat. Så er det Olano. Vi har sat med 1.46 af Riis. Og Miguel Indurain, en konge, der træder af. Mere end 2 minutter bliver han banket ned af Bjarne Riis. Og vil være mere end 6 minutter efter på denne dag i Pyrenæerne. Den første, der hvor han skulle slå til, hvor han skulle tilbage i løbet. Det blev ikke 6. gang. Han må lægge historiens pen fra sig, overbringe den til Bjarne Riis. Mere end 6-7 minutter efter, her Bassin. Det er en god ting. Manden, der måske var en trussel, var en lille farlig herre her i kulissen, inden enkeltstarten, smidt af med 3 minutter også næsten. Han var 1.08 efter i forvejen. Og nu er han altså 4.07 efter. Her er Lüttenberger, vinderen af Schweiz rundt, det nye navn. Også banket ned. Og Riis i fuldstændig, han var fuldstændig i kontrol. Junker ind. Sylle, der åbnede, hans holdkammerat, der også har været ude i frit fald i det her Tour de France. Guinness, den spanske mester. Alle kommer de ind. Her Hamburger. Igen i flot fight. Udmærket disponering i dag, blev siddende ved de store. Og her glider han altså ind. Lidt mere end 4 minutter efter Bjarne Riis. Godt bo. 4.10 efter. Og så kommer de ellers drøsende. Alle dem, der er blevet slået til smuler af den danske Bjarne. Her er Udo Bøls. Godt, han har fundet sit eget tempo.
sparer lidt på kræfterne. Der kommer en ny dag i morgen med alvorlige forhindringer. Col d'Abisk, Marie Blanc skal de over, Col de Soudé, og så Larue, der er uden for kategori. 7 bjerge, 3 er kategori 1, 1 uden for kategori, som sagt, det er de helt store, 1 i kategori 2 og 2 i kategori 4. Men så er der altså fra det sidste bjerg omkring 100 km til mål. Bølstid betyder intet. Det, der betyder noget, er, hvad han har tilbage i benene. Men her, Ries, der gjorde det slemme ved dem alle. I senesat det hele fra foden af Otkam, smadrede alle spanske, franske, italienske smil, gav sit kys, tør sig alle og vandt. En vinder, en mester på podiet. Hvis nogen var i tvivl, så kan det da ikke være det mere. Det er i bogstaveligste forstand en træden igennem til tinderne. Han ruskede alt i stykker. Flåede feltet op. Favoritterne, konkurrenterne, faldt som fluer. Og nu går han sgu ud over sit rige. Ries på vej. Her er resultatet af dagens præstation. 49 sekunder til Virenque Dufaux, 54 til Leblanc. Indurain ikke engang ind blandt de 10 bedste. Og endnu en puster, inden han skal ind og have endnu en gul trøje på. Syv gange har han forsvaret den. I dag var det 8. den fornemmeste. Se Leblanc ned bagved. Han kom ingen steder. Det var ham her, der bestemte. Der er selvbander endnu, som vi ser bagved i blå skjorte med det gule slips. Kan kun have anerkendende ord til den gule trøje, vi ser her. Det er simpelthen bare dansk og dejligt. På toppen af Frankrig. Og Ries med armene i vejret. Om lidt får vi ham op. Og skal høre ham i ord fortælle, hvad hans ben, hvad hans kløgt gjorde ved de andre i dag. Et uforglemmeligt øjeblik. Og her klassementet efter Rises rivenfelt i stykker. Han er nu 2.42 til Olano. Han er 2.54 til Rominger, 3.49 til Ulrik og 4.05 til Virenque. Bassin længere tilbage. Og Virenque, ja, hans dag var forudset til at blive i morgen. Men mere end 4 minutter til Bjarne Ries.
Det får han ikke fat i. Det kan vi næsten garantere dem. Så skal der ske noget helt, helt uventet. Men han har også udtrykt, han er tilfreds med den her rødprikkede trøje. Og har anerkendt Ries som mesteren i den gule. Men nye mæslinger til vi regner, mens vi venter på den gule feber. Det er der Ries på vej herop. Han er i en klynge af folk fra alverdens lande, der vil have fat i ham, tale med ham, høre om dette vidunder af en cykelrytter fra Herning. Vi regn kæmpe, fejtede flot efter Ries, mens man altså smide 49 sekunder på et kamp. Og her kom Laurent Roux ind. Det kostede ham 10 minutter og 55 sekunder, den udflugt han var på. Her var Virenk sørger for Basse Dufour os. Og glider flot ind i svinget op mod mål. Med guldkæden flagrende om halsen. Vi rænker ind. Og hvis man skal tale om, der overhovedet kan være trusler mod Ries, resten af turen, så må det vel være fra vi rænker. Igen det æsende, masende felt. Op ad Otte Kamp. Med Brian Holm siddende i midten. Sabel derovre i den grønne trøje. Den venter vi på. Røgking er lige kommet ind. Smil er lige kommet ind. Richard kommer ind. Og her har vi Bjarne Ries hos os. Bjarne Ries op. Og først, det første han gør, er at gå hen og give Laurent Fignon et knus. Og det er rørende, en rørende scene. En rørende scene med tårer i øjnene hos begge. Man har næsten ikke ord mere. Jeg skal lige, vi skal lige have et headset på Bjarne Ries, så jeg kan høre, hvad jeg siger. Og det får han nu. Og det er, som jeg siger, Bjarne, man har næsten ikke ord mere for dine præstationer. Hvad har du udseende? Hvordan? Det var jo fuldstændig, som om det hele var styret. Det hele gik, som det skulle. Det gik alt for godt. Det var, jeg havde håbet på, hvad jeg havde sat det på. Det var fantastisk. Jeg havde sagt på forhånd i dag, turen kan afgøres. Og det tror jeg virkelig, jeg gjorde. Hvordan så du den? På et tidspunkt ligger du helt fremme i gruppen. Så slår du ud og kigger ligesom rytterne ud. Hvad så du der? Jeg så, de var omlokket mig, som man ser. De var fuldt gode. Så tænkte jeg, i dag skal vi vinde turen. Så kører det. Det lyder enkelt, men selvfølgelig er det ikke enkelt. Men jeg ved ikke, det var det bedste. Ja, det er bestemt ikke enkelt. Det er måske den største præstation, måske den største idrætspræstation overhovedet i Danmark. Indurain, han kogte fuldstændig ned. Han er fuldstændig ude nu. Han er mere end 2 minutter efter. Så du, han havde hans unge ben. Kunne du se bare, om han var færdig? Ja, jeg kan godt se, at han er lidt. Jeg ved ikke, jeg prøver at arrangere ved Akseleje, og måske håbe på, at der var en eller to, der ville komme med til at føre lidt, men de kunne slet ikke følge med, så tænkte jeg mig, så må jeg køre alene.
Altså, det kan jo være, at jeg kunne sætte længere, så altså. Det var hårdt, men det var hårdt. Men det var givet af moral at se, det første, du kigger tilbage mange gange, så ser du blandt andet, Bersin, det er den første, der ryger. Ja, jeg holder egentlig ikke rigtig holdet med, hvem der er. Jeg kunne godt se, at han var væk, og Rumier var væk, og lige pludselig så jeg Olana, han var der ikke mere. Så tænkte jeg, jamen, det er nu, jeg skal vinde, ikke? Og så var det fuldt skrue. Og det må man sige, det var det hele vejen op til Ute Kamp. Du er 2,49 foran Olano nu. Ja, det må vel være altså det, du er kort efter. Ja. Det vil jeg håbe på. Og han er til at få dig til at sige, at du har vundet turen nu. Det kan man være næppe på. Ejerne, så står jo Tarp i morgen også, og en enkelt start. Ja. Men du kan vel ikke ligge mere komfortabel? Det er klart. Jeg vil ikke sige, at jeg har vundet, for det har jeg ikke før. Det kommer på chancen lidt til at overstregen. Men jeg var der, hvor jeg ville være. Og det er det, der vejede om. Du gik først af alt ind til Laurent Fignon, der kom op på tribunen her. En Fignon. Igen med tårer i øjnene, i glædestår. Hvad sagde han til dig? Han sagde, det var fantastisk. Jeg kunne gerne sige tak for alt det, han havde hjulpet mig med. Jeg tror, han var lige så glad, som mange sagde. Det er dejligt. Og så må jeg sige, at du fylder den trøje flot ud, som han kørte i. I god. Tak for det. I have to ask you some questions in English. Bjarne Riis. When you started your attack, you were looking at all the other riders. What you saw? I just wanted to see how they look. They look good, strong, or they looked heavy. I think they looked heavy, so I think it was the moment to attack, and then I had to go for it. In the Ryan, how do you saw him? Oh, he was pretty heavy today, yeah. But it looked like it was very easy for you. You was just dropping out, look, and then move away. It's not easy. When you're the best, it looks easy. But you have to suffer too. Maybe you have to suffer more than all the others. Then, when you have the good days, you're lucky you can suffer more. For the moments when you were thinking, this is maybe too much. You have to take some risk. You have to take some chances. Otherwise, you never win. You have no doubts for the way? No. Now you have 2,49 to Olano. That must be a comfortable situation for you. It's nice, yeah. I'm happy. Who's your worst man now? I don't know. Maybe Olano. Okay. Bjarne Riis. I billedet flyvende ind endnu en gang, kan man kun have ordet tak tilbage. Tak fra Bjørn Mader, Jørgen Lidt, for en fantastisk dag her på et kamp. Vi er tilbage i morgen allerede kl. 9.25 med Bjarne Riis og med den store Pyrenæ-etappe, hvor vi skal se, om Miguel Indurain kan gøre noget på vej mod sin hjemby i Pamplona.